Må jeg vise dig noget? Er det noget med Willy? Det er et klip med Mogens Jensen, den måske kommende chef for dig og mig. Den måske kommende kulturminister i Danmark. Så tror jeg nok, at lagkagen er blevet jævnet rimelig meget ud, som man siger. Så står den vist lige.